I første division i sæsonen. OB blot med en enkelt sejr i deres første 8 kampe, og nu er vi i gang. Er det dem, er det de to, der skal ligesom være bastionen derinde centralt? Jeg synes, det er herinde omkring, man har haft lidt svært ved at finde det til virkelig at svinge, hvis OB er det her i starten af sæsonen. Hade modstander. Men de ser tændt ud her fra start af. Det gør de, det gør de. Stærk en boksen målmand. Han forlod Parma, fordi de krakkede og stort set blev slettet fra landkortet. Jeg ved ikke, om han har læst op på Vejles historik, men de har haft deres problemer med økonomien. Ja, de er økonomien. Gennem dem nu, ikke? Må man håbe. God udstråling har han stort. Han baller op her. Aktuel på Elfenbenskysten, U23-landshold. Han starter inden. Hvad siger det dig? Simmer, han er en værdifuld spiller. De har set, at han vil kunne gøre en forskel. Ja, det er utroligt, at man kan hive sådan nogle spillere til den danske første division. Vi så jo den nye mand, de har fået i angrebet for Hobro fra Cameroons landshold. At Bang score, og det var vel at mærke deres A-landshold. Det gjorde han i aftes mod Gabon. Ja. Gunal, den er skarp slået. Gunal forsøger med indlæg. Ondoua sparker. Med meget optimisme. OB. Suna med bolden ud til Oliver Lund. Hisis i pres. Ondoua mod Sverige i går og har haft lidt problemer med baglåret. Han sidder dog på bænken i aften. Vinicius på roberen. En skidt slået bold, og så tæne, så taber de hver eneste gang, fynboerne. Godt Vejle-spil. Op. Kielstrup vinder sin duel. Gael prøver at trampe sig forbi. Ja, det er lige ved at lykkes. Og Ondoua. Det er udmærket, udfordret igen af Oliver Lund, som bremses i anden instans. Vinicius 4-2 sejr over FCK i den finale. Men det var han altså ikke medvirkende til, Kenneth Emil. Jeg husker, det gjorde erstatningen det. Thomas Mikkelsen fik sin første profkontrakt her i Vejle. Jønsson med boldtab. Suna halser hjem. Han har Balloaer i en seneste Superliga-kamp, hvor han havde fat i 6 gule kort, så godt kunne have givet flere i slaget om Nordsjælland mellem Lyngby og FC Nordsjælland. Sætter sig igennem i duellerne. Ben Nielsen skælder ud. Han kiggede tilbage før for at finde en fjerdommer. Andreas Alm, lysken har drillet i overvis, og i 2014 blev han så opereret. Lidt voldsomt. Jeg synes, når man ser den helt langsomt, så vil jeg også sige, at den er selvfølgelig lige på kanten, denne her fra Elmar Krini, og han er jo... Kenneth Emil, han mestrer til tider en ganske barsk form for københavnsk. Godt temperament sidder der på ham, OB-anføreren.
fint savviklet af spark til Bajsa. Lang bold op i retning af Gitteres. Barrage følger godt med. Eri slår sig. Endelig er tilbage. Og dyb bold fra Jønsson mod Barrett. Barrett er flat indlæg. Og du er clear. Gens. Han var jo med. Festersen, da FC Vestjylland gik i pokalfinalen for 2 år siden. Men scorede dengang blot 1 ud af Slagelseklubbens 17 mål. Mohamed El Makrini udvist tidligere i første halvleg efter en hård takling af Kielstrup. Det er stadig frispark til Jønsson her. Kvarter, og forhåbentlig så kan tage nogle muligheder derfra. Det er klart, at han ikke kaster jord på den kamp her endnu. Den er ikke begravet. De skal først slå vagt. Hvad skal I gøre for at få Lefjerre chancer? Ja, vi har... Der var det walk in the park. Han kom som 19-årig til Vejle og fik fuldtidskontrakt. Spillede her også i sidste sæson som udlejer fra OB med 11 mål i 29 kampe som resultat. Vinicius bruger fysikken. Han kommer ikke så meget dybt, vel? Altså når Simon Nagel kommer ind gennem midten og ind i dybt uden store appel og aggressivitet. Med ryggen til mål med en mand på kroppen, der er han stærk. Ondoua glider fri af en takling fra El Makrini. Det bliver svært at løbe op for Ondoua fra Balua. Det er det ene. Ondoua glider fri af en takling fra El Makrini. Det bliver svært at løbe op for Ondoua fra Balua. Det er en af dem, der mandler på bolden her. Jeg synes, det er en af dem, der måske netop er kommet med den der attitude, det hårde spil. Ja, til grænsen af hårde spil lidt over ind imellem, men meget... Eller i sæsonen. Simon Edmundsson, færingen, sidder på den position. Og han er topscorer for OB, men kan altså ikke spille i dag, fordi han var i kamp som angriber i aftes for Færøerne, der spillede 0. Vi taler så meget om Vejle, ikke? Om de er på vej og kan komme i Superligaen, ikke? Så synes jeg, målmanden i hvert fald som udgangspunkt ligner. Viser, og han har sine store begrænsninger i defensiven. Han ligner lidt for meget en indendørsspiller, synes jeg. Ja, jeg synes, man skal være spurgt med at være for hård. Han er ny, han kender ikke helt niveauet i den. Han hygger sig, Thomas Mikkelsen. Men det hygger sig. Det er selvfølgelig Rasmus Jønsson. Det var ham, der slår indlægget. En lårskade, der gjorde, at han ikke var med mod AB i seneste første divisionskamp. Lukas Meyer. Så lader Ondoua ligge og holde med igen. Det er bad, bad 3-0. Tror I stadig på det? Nej, vi skal til at score, ikke? Så det bliver svært. Men vi skal tro på det, så længe vi er kampen med i gang. Tak for det. Lidt mere aggressiv nede bagfra, men jeg synes, når de gennemfører det, kommer op over midten, holder de et godt tempo.
Vi har været inde på det før med OB i denne her sæson. De har én sejr, 7 kampe. Det er ikke til... På lørdag, for Fynboernes vedkommende. Der bliver altså virkelig flæsket igennem dernede. Ondoua skriger smerter nu fra Nana Welbeck. Nana Welbeck der, og det synes jeg, dommeren også skal se. Det er, han har en dårlig berøring på bolden, den ryger fra ham, den bliver for lang, og der går han ind. Og har altså selvfølgelig, som Jønssons præstation har været fremragende. De får i hvert fald en klar forventning om, hvad de har købt. OB. Første halvleg. Meget toneangivende, stærke over i højre side. Det Greve med også de løb, som Festersen lavede, ikke? For det var med til at trække rundt med Vejleforsvaren hele tiden, tog de her dybe. Vinicius. Det kom til at afsikre sit venstre ben der. Benene overbefolker zonen lige omkring deres eget straffesparksfelt. Målene de har scoret, målene de har scoret dem på. Som altså skal i parken på lørdag, der hvor de vandt deres seneste pokal i 2007 ved netop at besejre FCK. På mål af Petiala, venstreben sidder der på Ivorianeren. Det har vi set flere gange. I hvert fald en spiller, som arbejder og slider for logoet. Men jeg synes, når de gennemfører det, kommer op over midten, holder de et godt tempo. Vi har været inde på det før med OB i denne her sæson. De har én sejr, 7 kampe. Det er ikke til... På lørdag, for Fynboernes vedkommende. Der bliver altså virkelig flæsket igennem dernede. Ondoua skriger smerter nu fra Nana Welbeck. Nana Welbeck der, og det synes jeg, dommeren også skal se. Det er, han har en dårlig berøring på bolden, den ryger fra ham, den bliver for lang, og der går han ind. Og har altså selvfølgelig, som Jønssons præstation har været fremragende. De får i hvert fald en klar forventning om, hvad de har købt. OB. Første halvleg. Meget toneangivende, stærke over i højre side. Det Greve med også de løb, som Festersen lavede, ikke? For det var med til at trække rundt med Vejleforsvaren hele tiden, tog de her dybe. Vinicius. Det kom til at afsikre sit venstre ben der. Benene overbefolker zonen lige omkring deres eget straffesparksfelt. Målene de har scoret, målene de har scoret dem på. Som altså skal i parken på lørdag, der hvor de vandt deres seneste pokal i 2007 ved netop at besejre FCK. På mål af Petiala, venstreben sidder der på Ivorianeren. Det har vi set flere gange. Det er i hvert fald en spiller, som arbejder og slider for logoet.